Hey, fortæl lige noget film. Hallo? Hey, Hvad er der? fortæl lige nogle filmnyheder. Nå, okay. Hej. Jeg skal vise dig alle en rigtig god dreng. Han bor i Nubi. Han skal flytte den 15. januar. Så skal jeg vise dig ham. Hej. Hej, gå med dig nu. Hej igen. Så nu går vi... Nu går vi forskning, eller bare sådan. Slut for i dag.